meget pæn restauration, den her. Ja, for pokker da. Har VDU-instrumenter, ja. Tysk instrumenter, ja. Lige om lidt, så går lige filmen, når jeg skifter gear. Kørt rally med dem, altså. Så kommer en anden Volvo. En fjern slægtning, ja. En meget. Ja. Jeg kan godt mærke, at der ikke er servostyring på. Det er efter en vente. Jeg kan godt sige lidt. Volvo dengang. Det var ikke en... Det var en periode der i
i 50'erne og sådan noget, der kørte Volvo kun med 4-cylinders, men jeg har haft 6-cylinders igennem tiden. 164'eren var faktisk en 6-cylinders. Og bak, man. Ja. Det er en sød gammel. Først igen. Oh. Godt mærke, det er uassisterede snækkestyretøjer. Og det mener faktisk, at det er snækkestyretøjer. De kører med det ikke tandstang, de kører med. Det lyder faktisk meget godt. Hvor mange S-kræfter har de? Jeg tror, det er sådan en, den har 80 eller sådan noget. Måske lidt mindre. 60 måske. Jeg ved det. Jeg har ikke lige en, simpelthen. Det var en lille vennegave for mig, sådan en Amazon-tur her. Ja. Vi tager igennem Industri Vest og lave et flyby. Ja. Vil I gå ud og filme motor og sådan noget med sin store tomtank? Må jeg høre motoren her. Og se håndbremsen, der sidder her i den. Lad mig sige min tid, som en racerbil eller noget. Den er en Bentley Continental. Det er klat, der desværre kom på.
omstilling. Det bjælder lidt, ja. Hold den, hvis du tager seatbelt på. Så er vi ude og køre i vores lille viking her i. Vores lille Skandinavier her. Ja. Rigtig godt. Ja. Carburatormotoren, de har en eller anden et eller andet over, så de har en god lyd ofte. Ofte fordi, at man er udstødningsstøj eller indsugningsstøj, så er det meget tydeligt på carburatormotoren, så lyder de rigtig godt, gør de. Lige ved siden af den der butte og tage nogle billeder af bilen. Ja. Det var bare koldt over betalelsen, ja. Det er bare på den der, eller ja, den der hælderbræt.